I den her video skal vi udspionere Morten i Minecraft en hel dag. Og til allersidst i den her video, der prøver vi simpelthen at overraske ham med, at vi har været i hans hus hele dagen. Og så prøver vi at se hans reaktion på, at vi er der. Det bliver sindssygt sjovt i hvert fald, så glæder jeg til allersidst i video, når vi ser hans reaktion. Inden vi lige starter, så vil jeg altså også lige sige, at det var i går, at den helt nye Dunex Musimod 2.0 den launchede. Altså den, som I kan se på skærmen lige her. Prøv lige at se, hvor cool den er. Den er altså launchet i går. Vi har altså også livestreamet i går, og hvis I altså ikke har set livestream, så ligger den stadigvæk på kanalen. Hvis I stadigvæk ikke har fået Musimodden, så er den altså stadigvæk på lager. Eller, det ved jeg ikke, om den er. Når jeg optager den her video, så har jeg ikke tjekket. Men hvis den stadigvæk er på lager, så kan I finde den på linket lige nede i beskrivelsen. Skynd jer ind og tjek den ud i hvert fald. Den er mega, mega cool. Og man kan altså også få den med autograf på. Men der er meget begrænset antal af dem, så man skal virkelig være hurtig. Det vil jeg simpelthen bare lige sige. Hashtag reklam for mig selv, og lad os så komme i gang med den her video med Morten. Okay, altså, vi står lige nu inde i en Minecraft-verden, og prøv lige at se, hvem der er deroppe. Jeg ved ikke, om I kan se det, men Morten løber altså rundt oppe ved sit kæmpe hus inde i Minecraft. Og jeg tænker, i dag, der skal vi altså prøve at udspionere Morten en hel dag inde i Minecraft. Og så må vi prøve at se, hvad han laver. Hvad laver Morten i løbet af en Minecraft-dag? Det bliver ret sjovt at se, men jeg tænker, vi skal altså bare lige løbe tættere på Mortens hus og se, hvor han ligesom er. Han løb rundt udenfor. Ej, vi skal passe lidt på, at han ikke kan ikke lige løbe indenfor. Okay, jeg tror lige, vi sniger os lidt tættere på, og så ser vi lige, hvad han laver. Ej, sikke en dejlig dag i dag i dag. Morten, han er simpelthen... Oh my god. Ej, jeg skal lige ned og sige hej til min hest, Lonnie. Okay, vi gemmer os lige. Oh my god. Hej, Lonnie. Ej, Lonnie. Kan du høre mig? Lonnie? Nu pas på hinanden dernede, ikke også, Lonnie? Har han en hest, der hedder Lonnie? Jeg kommer lige ned til dig. Du skal da lige klappes. Ja, det fortjener du da. Okay, jeg håber ikke, han er her. Du har da været en dejlig sød hest i dag, hva'? Lad os lige prøve at løbe herop. Lige se, hvad han laver. Hvor er han henne? Han er derovre. Nej, Lonnie. Det lugter hernede ved dig. Okay, det blander jeg mig ikke lige i det der. Okay, det er lidt weird. Jeg ved ikke, skal vi prøve at løbe op i... Jeg ved ikke, om man kan se mig. Jeg gemmer mig lige hurtigt hernede. Okay, jeg håber ikke, han så mig. Det håber jeg ikke. Jeg tror lige, vi løber herover. Og så, hvad laver Morten? Altså, okay, han har en hest, der hedder Lonnie. Okay. Jeg skal lige finde ud af, hvad skal dagens opgave være? Dagens opgave? Okay, jeg skal i hvert fald lige op og pynte lidt heroppe, okay, han så mig ikke, Jeg mangler at sætte nogle nye møbler ind i min stue, fordi den er så grim lige nu. Oh my god, girl, I need something to fabulous this out, okay? Okay, vi skal ind og se, hvordan hans stue ser ud. Han har åbenbart en kedelig stue, men jeg tror, vi skal virkelig passe på ikke lige at blive opdaget af ham. Så, okay, vi løber lige efter ham. Men det bliver lidt svært at snige sig ind, når han har sådan... okay, der er altså også et hus hernede. Okay, hvilket hus vil jeg være i dag? Hvilket hus vil han være i? Ej, det er jo også sindssygt. Det trænger ikke til nogen opgradering. Han har jo flere hus. Det er bare så perfekt, som det er. Ligesom mig. Okay, yes. Så, okay, han er meget han er meget glad for sig selv og sin hus. Okay, han går der. Okay, så vi skal ind i det der hus der. Åh, han må ikke komme ind. Det er jo Minecraft. Et farligt sted at være. Okay, han har lukket døren. Men kan man komme ind derover måske? Ja, vi skal ind af hoveddøren. Okay, vi sniger os lige op af siden her. Kan vi ikke det? Hvad skal vi have lavet her? Okay, parkour her. Åh nej. Okay, vi kan lige komme op igen. Der, sådan der. Okay, vi skal altså lige hurtigt ind til Morten her, tror jeg. Hvordan i alverden kommer vi derind? Vi kan godt lige komme op her. Nej, hvor skal jeg placere min sofa? Okay. Der mangler seriøst et eller andet liv herinde. Jeg kan slet ikke mærke mig selv. Jeg kan slet ikke mærke mig i det her tomrum her. Gud. Jeg føler, jeg skal have en stor sofa her. Okay, han er lige en der. En stor sofa til han en stor der. Mand. Han se mig. Ah, han kunne se mig. Der, okay. Oi. Han kunne ikke se mig, vel? Nej, jeg ved ikke. Kunne han se mig? Vildt flot. Okay. Wow. Oh my god. Han har ikke set mig, Okay, hvorfor godt nok. Hvorfor er der ikke nogen, der har ansat mig som sådan en arkitekt eller sådan noget møbeldesigner? Okay, men er det... Ej, det er et virkelig tomt rum. Jeg vil own det. Det er et virkelig tomt rum. Oh, han står og kigger sådan den her vej, så jeg tror, vi bliver nødt til lige... Okay, det har noget givet så meget mere liv. Okay, ved I hvad? Vi løber den her vej rundt om, og så ved jeg ikke, om vi kan komme sådan... Okay, så skal vi bare have et fjernsyn, fordi at... Ingen liv uden noget fjernsyn. Okay, nej, man skal have et fjernsyn, det er rigtigt. Så, men hvordan i alverden får han bare et fjernsyn? Kan han søge bare... Ej, har han bygget hele huset kreativt? Der er en bagdør! Rasmus Brohave. Okay, okay. Det håber jeg godt Rasmus nok ikke, der finder ud af at gøre, men... okay, der... Ikke ej, er det en hemmelighed, han ser Rasmus Brohave? Han kan ikke stå for en små krøller. Sådan der. Okay. Ej, et stort fjernsyn, jeg har bare holdt der fast. Okay, lad os se, det er lige laver. Mig. Ej. Der var ikke noget, der var ikke noget. Jeg tror ikke, han så mig. Ej, hvad laver han? Han er på Grønland. Ej, hvorfor har Rasmus aldrig inviteret mig med til Grønland? Jeg vil også hvad nu, hvis vi kravler ovenpå? Ej. Skal vi prøve at kravle ovenpå se, hans glad hus? Han er. Jeg tror lige, vi gør. Hvis bare jeg vil ønske, at jeg var Rasmus. Jeg vil ønske, at han var Rasmus. Nå. Hvad? Nu er det vist også, at jeg vil være spisetid. Er det ikke det? Åh, det var godt, vi kom ud af køkkenet. Jeg vil kigge ud af vinduet her engang.
Okay, du er tæt på det der. Du er virkelig tæt på. Jeg kan se ude på træerne, at den måde, de bare står stille på, at det er spisetid. Hvad? Hvad mener han med det? Okay, det giver ingen mening. Du er virkelig tæt på, vi blev opdaget der. Oh my god, okay. Bare fordi jeg kan. Kravle op her. Det igen. Lukker det. Jeg tænder det igen. Okay. Fordi jeg kan. Vi kan kravle op til hans blomsterbed her. En stikkontakt, Morten. Hvorfor kan jeg ikke komme op her? Åh, det er slaps. Så har vi bare styr på lyset. Hold da fast. Det er perfekt det her. Hvor min fisk. Okay, vi smadrer en rod. Jeg ved ikke, om han hører det. Hørte han det? Nej, han hørte det ikke, vel? Jeg håber ikke, han hørte det. Find Nemo her. Find Nemo? Han har været dum. Dum? Har hans fisk været dum? Okay, vi er ovenpå nu. Okay, hvad har han af hemmelige rum heroppe? Okay, det er toilet. Der skal vi igen. Jeg skulle have... Eller se ham, lad os se ham. Lidt. Men Men spiser han Find Nemo? Det skal vi ned og se. Jeg spise det med det bunds. Hvad? Ej, han spiser en rå Nemo. Nu er jeg ikke sulten mere. Nu vil jeg lave noget sjovt. What? Hvor er han henne lige nu? Lad mig lige kigge ud og se udsigten. Åh, han er deromme. Nogle gange skal man bare nyde sin tilstedeværelse, hvor man er placeret i livet, og hvilken natur vi er født ved. What? Hold da fast. Okay. Tænk mod, at natur kan skabe sådan noget her. Jeg ved ikke, om han er blevet sådan helt bim, så jeg bor alene. Eller er det bare, fordi min vindue er blevet mørkt? Okay, det er nok derfor. Okay, det vil blive mørkt. Okay, han kommer løbende der igen. Vi passer lige på her. Jeg ved ikke lige, hvad han laver, men han løber rundt dernede et eller andet sted. Og... okay, jeg tror seriøst. Altså, jeg ved ikke, om Morten han er blevet bims af at bo så længe alene. Men det er jo helt sindssygt. Han går bare og snakker med sig selv. Jeg har lige besluttet mig for, det er lidt mærkeligt at snakke med mig selv. Men sådan er det jo bare nogle gange. Hvad? Nu går jeg herop, fordi jeg har faktisk slet ikke været her ovenpå. Åh, det var lige før, det gik galt, det der. Det var lige før, det gik galt. Det er lidt mærkeligt, at jeg har sådan et stort hus. Okay, han kommer ovenpå. At jeg har slet ikke engang været alle steder. Han kommer ovenpå. Han kommer ovenpå. Det er jo seriøst bare mine problemer, ikke? Er det hans soveværelse, det her? Nogle gange er det hårdt at have sådan et stort hus. Han kommer ikke helt ovenpå, vel? Jeg ved ikke, hvor jeg skal gemme mig, hvis... jeg havde mit helt eget bibliotek. What? Åh, nej. Ved du hvad? Vi kravler lige herop. Jeg ved ikke, om han... Sådan, hvornår har jeg... vi er oppe på loftet. Sæt ind. Det er hans loft, det her. Jeg læser ikke engang bibliotek. Okay. Han læser ikke bøger. Okay. Ej, jeg har et gæsteværelse. Vent, et gæsteværelse? Vent, er han kommet helt herop? Jeg ved ikke, hvor han er henne lige nu. Jeg har en altan. Okay, jeg skal lige ud her og drikke noget kakao, kan jeg mærke. Åh, han er lige hernede. Det er vildt hyggeligt. Han er 100% lige derinde. Okay, lad os lige prøve at se. Jeg ved ikke, skal vi prøve at se, hvad han laver nu? Han... okay, han er lige der. Hvor er han henne? Kommer han op af her? Han står bare der et eller andet sted. Modellen har jeg nu gjort i min kakao. Han kommer op, gør han ikke? Eller kommer han... hvor bliver han af? Vi tager bare et glas mælk, fordi det er det eneste, jeg kan finde. Åh, han er derinde. Går han ud af døren nu igen? Det smager også dejligt. Faktisk, jeg hader mælk. Han hader mælk? Okay. Nu ligger vi her på min solstol. Okay, han ligger lige der. Vi prøver at se. Hvad laver han lige nu? Ej, jeg kan godt lige tage en lille skraber her. Jeg kan godt lige sove til middag. Vil han sove til middag nu? Jeg bliver altid så træt, når jeg drikker det her mælk her. Lad os prøve at se, hvor han... nej, det er ikke den. Hvor er han hen? Åh, han er herinde. No. Lad os prøve at se. Han ligger og sover nu. Han ligger og sover lige der. Okay, vent. Vi prøver lige... okay. Skal vi prøve at slå ham? Vi prøver lige at slå ham. Åh, det kan vi ikke. Oh my god. Det var lige ved at gå helt galt. Vi kan ikke slå ham. Okay. Hvad hvis vi... Bøf. Sådan der. Vi prøver lige at kaste en bøf til ham. Bare næsos, bare næsos. Fik han en bøf? Jeg ved ikke, om han har fået en bøf. Jeg ved ikke. Så han det? Bare det der ligger bøffer nu. Der ligger bøffer. Okay, ved I hvad? Vi gør lige sådan, at han undrer sig lidt, måske. Så. Hvad var det? Hørte han det? Hvad var det? Jeg tror, han hørte det. Jeg hørte noget. Han har hørt noget! Nej. Det er ikke godt. Vi gemmer os. Er der nogen? Nej. Vent. Vi prøver lige noget her. Okay, vi snart det kommer måske her. Det er bare min fantasi. Vi lukker døren lige hovedet på ham, når det er. Er vi klar? Lars, okay. Har vi ikke snakket om det her? Lars? Du skal ikke komme og snakke med mig, når jeg prøver at sove. Okay, hvor er han? Ej, Lars. Han er der. Okay. Altså. Lars? Okay, nu lad mig sove videre, Lars, ikke? Men vil han sove igen nu? Hvad? Okay. Så hørte han det? Nej. Der var ikke noget her. Der var ikke noget. Der var ingenting. Ja, no. Der er ikke noget her. Der er ikke noget her. Okay. Hallo? Åh nej. Så. Er der nogen, der kigger i kister? Jeg ved ikke, om han så, at jeg lukkede døren lige hovedet på. Er der nogen, der stjæler mine ting? Åh nej. Jeg ved ikke, om han er bange. Hvad sker der? Det kan godt være, han er bange lige nu. Ej, okay, jeg tænker... mit hus? Jeg tænker, at det sidste er der gang, vi kommer til at overraske ham med, at vi er her. Er det ikke det, vi gør? Kan jeg gemme under sengen lidt, kan jeg ikke? Jeg tror, det er det, vi gør. Hvorfor? Okay. Vi hvorfor er der sådan en lille seng? Hvad? Hallo? Han har en lille seng. Er det hans kontor? Nej, det er også en gæsteseng. Hvorfor har han så mange drageæg over det hele? Kravler han ovenpå? Hallo? Kommer han herop? Er der nogen herop? Han kommer herop. Oh, nej. Jeg har aldrig været op på loftet før. Okay, hvor? Han er på vej her.
Han er på vej her. Oh nej. Okay, vi gemmer os lige hurtigt her. Han håber ikke, det er en creeper. Så tisser jeg altså i bukserne, hvis det er en creeper. Ej, ej, det er altså lidt ulækkert. Men hvad vand, vi prøver lige at gøre sådan her. Har han set det? Der ligger bøffer lige bag ham. Der ligger bøffer lige på trappen. Hvem er i min hus? Vent. Han er derinde nu. Kan han godt se, kan han godt se bøfferne? Det ved jeg ikke. Mor? Er det dig? Ah, det, oh, det er også nat nu. Ej, det gør det bare, det gør det endnu mere uhyggeligt. Det er sjovt. Har han set det nu? Ja. Har han set det? Åh, oh, nej. Mor? Åh, oh, nej. Bæh! Hej, Morten! Hej! Nej. Jeg har udspionet dig hele dagen, Morten, og nu er det blevet aften, og... yes! Fik du et chok? Jodex, du kan ikke bare hoppe ind i mit hus på den måde. Hva? Jo, jeg kan det. Det ej, har jeg i hvert fald det gjort. Gør man ikke. Jamen, man så... hopper altså ikke bare ind i folks hus sådan der, Jodex. Har du bare... Vent, har du set alt, hvad jeg lavede i dag? Ja, måske. Jeg har ikke nogen fantasy, ven. Altså, jeg ved ikke om... Hvorfor er det verden ikke må vide, at du ser Rasmus Brohave? Hørte du det? Ja. Jodex? Yep. Det er bare fordi, at der er vildt mange piger, der godt kan lide ham. Og du ved, jeg synes måske bare, at... det ved jeg ikke. Jodex, det er vigtigt, du ikke fortæller det her til nogen, okay? Ja, ja, det lover jeg. Okay. Det er bare fordi, han har virkelig flotte krøller, og nogle gange bliver jeg bare forblændet af det. Okay? Men Morten, det hørte jeg faktisk godt, du sagde også. Nej, jeg gjorde ikke. Eller? Jo. Ja. Så, yes. Men Morten, jeg lover ikke at udspionere dig igen, okay? Ja, fordi at Judix, altså sådan, det er jo virkelig pinligt. Ja, det ved du godt, ikke? Jo, undskyld. Men det var også du, bare er fordi... Du ikke klar over, er du ikke klar over, hvad jeg kan finde på at gøre, når jeg er alene, Judix? Nej, men du har også spist rå fisk. Jeg kunne have gået på toilettet! Nå, ja. Ej, det har jeg faktisk ikke lige tænkt over. Nej. Det kan jeg godt se. Det var faktisk lidt... det er ej, meget det privat, undskyld. Judix. Ja, det må du virkelig undskylde. Jeg kunne have siddet og lavet pølser. Men du har jo teknisk set... Du var jo teknisk set ude og... Hvad var det, din hest hed? Nå, ja. Men din hest havde vist også lavet pøller og sådan lidt. Ej, der er da hyggeligt her. Det er da et mega fedt hus, du har. Jeg har faktisk aldrig været heroppe før. Det er faktisk virkelig nice. Har du ikke? Okay, så du har sådan en virkelig kæmpe balkon, og så har du aldrig været her? Det er fordi, at jeg har sådan... Du ved, 28 huse rundt omkring, ikke? Okay. Ja, det kan jeg godt se. Du har sindssygt mange huse. Det er virkelig... Ja. Nå ja, du sagde også, du var glad for dig selv. Ja, exakt. Men Morten, det var egentlig bare for sjov, jeg gjorde det her, ikke? Et godt tip, det er lige at låse døren, tror jeg, når du sådan... Ja. Tak, Julix. Og et godt tip til dig, det er at lade være med at gå ind i andre folks hus, okay? Ja, okay. Det lover jeg, Morten. Faktisk, det er faktisk virkelig ubehageligt, og jeg synes, det er lidt sådan tillidsbrud på hele det her, vi har kørende. Jeg vil ikke kalde det et venskab, men sådan vores bekendtskab. Ja. Jamen, det er rigtigt. Ej, det kan jeg godt se. Okay, men så... Det må du meget undskylde. Jeg gør det aldrig igen. Det er overstregen, Judix! Hvad? Overstregen! Overstregen? Ej, det var... Det er langt over min grænse, det her. Okay, ej. Undskyld. Ej, Morten, det var altså ikke... Morten, jeg løber min vej så nu. Tak for invitationen. Ah, Morten! Ah! Okay, vi ses, Morten! Hej! Jeg smutter igen! Okay, alle sammen. Vi har simpelthen nu været inde og simpelthen bare udforsket... Eller ikke udforsket. Vi har udspionet Morten. Og Morten, der flyver rundt. Okay, jeg ved ikke lige, hvad Morten laver. Vi har i hvert fald udspionet Morten en hel dag. Og hvis I gerne vil ses ned her i fremtiden med nogle andre YouTubere, så smid gerne et kæmpe like på videoen. Og husk nu også lige at tænke Morten ud. Husk at tænke Morten ud. Der er link nede i beskrivelsen i hvert fald. Vi ses i det næste video. Hej!